Hej og velkommen til den her show der. Og i dag så skal jeg vise jer, hvordan man rigtigt spiller fodbold med fire bolde. Og jeg kan og jeg beatboxer også lidt, og så synger jeg også lidt. Nå, men så ses vi lige på den anden side. Ja, der. Nu kommer lige min lillebror. Og så, ja, jeg vil lige sige til jer, at jeg beatboxer lige lidt. Og vi ses.